Forestil dig en verden uden benzin. I virkeligheden vil vi jo helst være fri for den. Fri for prisen, fri for at rose, fri for at støje og fri for at ødelægge en af livets gratis glæder, frisk luft. Men hvordan slipper vi af med den? Benzinen. At erstatte den med noget andet virker som et godt sted at starte. Men hvad er mulighederne? Hybrider er effektive, men de har stadig brug for benzin, og de er ikke ligefrem billige. Biodiesel og naturgas forurener stadig, og virker ikke i den store sammenhæng. Du har måske hørt om biler med brændselsceller. Det burde du, for de har faktisk eksisteret i næsten 20 år. Men ved du, hvad problemet er? Når noget har været her i næsten 20 år, og du stadig ikke kan købe det, så er der elbiler. De oser ikke, støjer ikke og er fantastiske til at komme rundt i byen med. Men de har hidtil haft begrænset rækkevidde og lang opladningstid. Det er der ikke megen frihed i, tværtimod. Better Place har fået elbilen til at give mening. Løsningen er ret enkel. Vi udviklede det uskiftelige batteri, og med et har elbilen fået ubegrænset rækkevidde. Vi har etableret et netværk af batteriskiftestationer, hvor du kan få skiftet batteri, så du kan komme rundt i hele landet i din elbil. Og da det er Better Place, der ejer batterierne, koster din elbil en del mindre, og du har mindre risiko. Selvfølgelig leverer vi også en ladestander til din indkørsel, så du hver dag kan vågne op til en fuldt opladet bil. Elbiler har altid været lig med 0 udstødning og 0 støj. Men nu er det også lig med 0 besvær. Spørgsmål? Det tænkte vi nok.